Vi befinder os i Kitzbühel. Vi er på Steinbergkogel, og vi ser mod syd, ned mod Großglockner, Østrigs højeste bjerg. I dag der skal vi en tur fra Steinbergkogel, der ligger i 1972 meters højde, og ned til Fleckalmbahn, der ligger ca. 868 meters højde, altså en højdeforskel på ca. 1100 meter. Vi kører non-stop, og da det er mellem jul og nytår, så forventer jeg, at der er en del medskiløbere på pisten, som vi skal tage hensyn til. Det er min yndlingstur i Kitzbühel, og Kitzbühel er et rigtig godt skiområde, ikke mindst fordi der er moderne lifter. Fantastisk udsigt. Vi starter på blå piste nummer 16A. Og her deler pisten sig. Hvis man skal langt ud i terrænet, så kører man til venstre her. Vi skal ned mod Kirchberg, så vi holder til højre. Og lige fremme her, der har vi en sort piste nummer 16B. Og det kan lade sig gøre at holde helt til højre her og blive på en blå piste over på hylden, man ligesom kan se over i højre side. Så hele turen ned her kan gøres på blå piste. Og heroppe ved Snekanonen, ja, der kører vi sammen med den blå piste igen og fortsætter på blå piste. Lige frem der kigger man over mod Hahnenkam. Vi kører forbi hytten, der hedder Hochbrunalm på venstre hånd. Og over i højre side kan man se Kitzbühler Horn på bjergpynten. Og herhen, hvor træerne hører op, i venstre side, der er der lige åben ind, og så kører vi ellers ned af blå piste nummer 16. Det er en hyggelig tur ned igennem skoven.
Og så løber den blå piste nummer 16 ud i blå piste nummer 26. Og oppe i højre side, der kan man lige se, hvor Mejlal-banen den slutter, så der kommer skiløber ned fra højre side, og derfor holder vi os ude i venstre side. Vi er altså på blå piste nummer 26. Og herhen der samles folk for at komme med Oxhalmbanen, en stolelift, og samtidig så ligger der en hytte, der hedder Oxhalm. Vi fortsætter. Vi skal videre på blå piste nummer 26A. Og nu kan man begynde at se Kirchberg nede i dalen. Og efter at have passeret Oxhalmliften, ja, så kan man se, at nu har man faktisk fået pisterne meget mere for sig selv. Så kommer vi forbi hytten, der hedder Oberkasser. Og lige efter hytten, der skal vi have farten af skiene. Der deler pisten sig nemlig i to. Lige ud der er den sort. Og skarpt til højre ind igennem skoven, jamen der er den blå. Den blå går ind til højre her. Vi fortsætter på sort. Så kommer vi forbi Mejlal. Og ude til højre, der kan man se Mejlal-banen, gondolliften. Og man kan se over mod Kitzbühler Horn, og lige fremme har vi Wilde Kaiser, som er de gråhvide tænder ude i højre side af billedet. Lige fremme kan vi se Kirchberg i Tyrol. På pisten her, som stadig er nummer 26A, der kommer vi forbi to hytter. Den første er Skialm, og den anden er Sunlightstadel. Skialm kan typisk kendes på et par parasoller, der ofte er slået op, og så vil jeg da lige sende en hilsen til Nordjylland, for i starten af januar måned, der plejer der at være en bus fyldt af nordjyder, der nyder livet på pisterne her, og som slutter dagen af inde på
Skialm. Så lige en hilsen til jer. Skialm. Kirchberg lige frem. Sunlightstadel med en dejlig solterrasse fra midten af januar måned. Og fortsætter man lige ud her, ja, så kommer man ned til Mejlalbaren, men vi skal en tur ind igennem skoven, så vi holder til højre og fortsætter på blå piste 25B. Fantastisk udsigt. Man kan godt se, at der mangler sne i dalen. Men sneen, vi kører på, fejler ingenting. Lige fremme kan man se Skibælt. Helt over i venstre side er Hohe Salve, som er et bjerg, hvorfra der er 360 graders udsigt. Man kan sidde ved en restaurant ved et bord, hvor et bord drejer rundt, mens man sidder der. Så får man hele udsigten med. Om et øjeblik, så skal vi lige slå et 180 graders sving, i hvert fald 90 grader. Vi skal over en vej, og vejen den fører op til Skialm. Og der er sat hegn op, bevidst for at få folk til at sætte farten ned. Og her går piste 25B ud i blå piste nummer 25, som endnu ikke er præpareret. Det er Flæk, og det er den sidste piste, der åbner i Kitzbühel-området. Vi kommer lige forbi en enkelt udendørs bar, og af en eller anden grund, så er det det eneste sted, jeg aldrig nogensinde har gjort stop i Kitzbühel. Og her fra bakken af, der kan vi se ned til Flekalmbaren, gondolliften, som er ganske få år gammel. Og så har vi på 12 minutter haft en højdeforskel på ca. 1100 meter. Jeg håber, I har nydt turen.